Hvad så alle sammen? Velkommen til Kravs FIFA, og velkommen tilbage til endnu mere Kongerne af Premier League. Som I kan se på skærmen her, i dag ville jeg faktisk have haft noget andet ude i stedet for Kongerne af Premier League. Faktisk ville jeg gerne have haft den ultimative Road to Glory episode 2 ude. Problemet var, at jeg blev lidt forhindret på grund af noget vejr, og sådan lidt værd til at optage den challenge, jeg havde forestillet mig. Så nu prøver jeg at finde ud af, om jeg enten kan få optaget den challenge nu her i dag i stedet for, altså den dag, hvor den her video bliver uploadet, eller om... Altså om jeg kan finde på en anden challenge i hvert fald. Men det skal nok finde ud af. Episode 2 kommer i hvert fald meget, meget, meget snart. Bare rolig. I skal ikke vente så langt på den endnu i hvert fald. Men for nu, så tænker jeg, jamen så må jeg jo finde en hurtig løsning. Og det var egentlig at få en Kongerne af Premier League ud. Så vi kan se her, vi ligger selvfølgelig nummer 1 i Premier League. Vundet de 5 første kampe. Rimelig stabilt indtil videre. Og vi skal altså ind mod Arsenal. Vi får et landstræner tilbud herfra. Elfemindskysten, det kommer jeg ikke til at gå op i overhovedet. Men som sagt, Arsenal står altså over for os en rigtig, rigtig svær kamp, og det er altså nu, vi skal virkelig ind og vise, at okay, vi, altså det er serious business det her for os. Så lad os komme ind og få sat en holdopstilling med det samme. Hvis jeg skal være helt ærlig, så tror jeg faktisk bare, at vi går mere eller mindre med den standard formation, altså med Courtois på mål selvfølgelig, Alonso, David Luiz, Smalling og Aspin nede i forsvaret med Thiago, Kante, Nainggolan på midtbanen og sidst men ikke mindst Hazard, William og Aubameyang op foran. Jeg tror egentlig, altså det må vel være det, der virker bedst til sådan en kamp her. Så ja, lad os hoppe ind i det. Så er der Aubameyang. Første chance, vi måske kan skabe her, det er faktisk rigtig godt dribblet af Aubameyang. Okay, han tager hele turen af Aubameyang. What the fuck? Okay, det var overdrevet nemt. Jeg satte den på verdensklasse, ikke? Det plejer ikke at være så nemt at drible igennem mit forsvar, men okay, jeg klarer ikke. Og Aubameyang selvfølgelig også, altså han er jo sindssygt, det er det, vi forventer af ham, men okay, den havde ikke set komme. Fair nok, ind altså også. Åh, det er godt spillet Arsenal, det der. Så er det igennem. Sanchez rammer stolpen. Damn, det var eddermame godt spillet af Arsenal, det der er rigtig heldigt for os faktisk, at de rammer stolpen på den der. Ah, come on, Walcott må ikke komme så nemt igennem. Det er eddermame, okay, wow, Arsenal lige spiller den. Wow, så blev det rigtig, rigtig småt fra Arsenal, sidder lige pludselig. Den skulle bare lægge sig til den næste hele tiden. Walcott skulle egentlig bare sparke den ind, der skulle den også være sparket ind, og Koscielny lægger den så af til Sanchez, som bare fyrer den langt fra. Halvleg bliver fra dag til, det er ikke den vildeste første halvleg, men det er også der har haft den største chance, og der er også der har scoret på den, så jeg kan ikke rigtig klage lige der i hvert fald. Jeg kan se, at Williams allerede er blevet pænt træt. Det er klart, han har de her high work rate. Så vi skifter altså Martial ind der i stedet for. Og så tror jeg, vi tager Martins i stedet for Thiago. Bytter rundt på Martins og Kante. Lad os gøre det sådan. Okay. Det høje presspil virker åbenbart. Martial kommer igennem. Skal vi lukke kampen? Martial rammer stolpen. What? Hvad skete der? Okay. Den må lige være gønt åbenbart. Martial vinder bolden utrolig højt op på banen nær. Desværre så formår han altså ikke at lukke kampen. Nu kan Arsenal i stedet for køre her. Koscielny, som er oppe og spille med op i angrebet, får han ikke noget af den der. Nej, men altså 87 minutter er der spillet her. Kampen er mere eller mindre over. Vi lige skal bare lige bruge den sidste udskiftning. Fordi why not? Lad os bare sætte Batshuayi op foran. Så altså, ja, det er bare så vi får brugt alle tre udskiftninger egentlig. Så det er Batshuayi med første boldberøring, og her faktisk, det er en rigtig god bold til Martial. Martial for anden gang i den kamp her, rammer stolpen. Godt forsøgt faktisk. Desværre, endnu en gang, ikke nok. Så er det altså nu, hvis Arsenal skal nå at skabe noget. Ja, jeg skulle lige sige det, de formår slet ikke at fyre bolden op i de sidste par minutter i overtiden der. Og så vinder vi altså 1-0 for sådan en femte gang i træk eller sådan noget, vinder vi med præcis 1-0 på Aubameyangs første på Aubameyangs mål i første halvleg. Og man kan egentlig sige, at jeg synes Arsenal kom lidt okay igen, når de havde faktisk de største chancer efter vores mål. Men siden der, hvor de begyndte at satse lidt mere offensivt, skabte de faktisk ikke rigtig noget. Men der var mega åbent deres forsvar hele tiden, og det prøvede vi ligesom et eller andet sted at udnytte. Lidt for det meste uden held, men fair nok, altså vi vinder 1-0. Skulle måske have været lidt mere de chancer, vi havde på stolpen. Ja, meget uheldigt, men sådan er det. Tre i hvert fald rigtig vigtige point. Vi kan se, der kommer mail her. Månedlig talentspejler rapport, det er det, der jeg har sendt en ud for at scout unge spillere osv. Man kan egentlig se, I kan se det over i højre side, hvor der står alder 16, total 39, 49, så der står der POT, det er potentiale.
Bare lige til jer, der måske ikke helt har så meget styr på det. Det jeg altid kigger efter, det er, at spilleren skal jo selvfølgelig gerne have så højt potentiale som muligt. Den skal gerne ligge op i de der 90 stykker der. Så man kan i hvert fald starte med at sige, ham her 60-76, det er ikke godt nok, så ham afviser vi med det samme. Vi har 61-79, heller ikke godt nok. Og sådan gør vi egentlig bare, indtil vi finder f.eks. ham her, der er 72-79. Man kan så vælge enten at ansætte ham med det samme, eller måske lige give talentspejderen en måneds tid mere til lige at komme med lidt flere informationer omkring ham, som vi ved. Så vi ved lidt bedre i hvert fald. Ham her afviser vi igen med det samme. Ham beholder vi. Så ja, det er egentlig bare lige, jeg ved ikke om I er interesseret i at se det her eller overhovedet eller noget som helst, men jeg vil bare lige vise jer, at det er sådan, jeg kommer til at gøre det i hvert fald i den her karriere. Så ja, næste kamp mod hold har vi altså her. Jeg prøver faktisk nogle meget anderledes ændringer på holdet den her gang i forhold til, hvad det plejer. Vi har altså Moses først og fremmest inde på højre bakken. Kale tilbage i startopstillingen, og så har vi Zuma på venstre centralbakke også, og selvfølgelig Alonso på venstre bakken. På midtbanen kører jeg i stedet for med Matis på den defensive midtbane nu i stedet for, Kante. Nainggolan selvfølgelig på midtbanen også, og så har vi faktisk Musonda i stedet for Thiago, fordi jeg synes ikke, Thiago har gjort det så fantastisk godt. Han har været lidt usynlig her, der, så jeg vil egentlig bare prøve at se, om det har noget med ham at gøre, eller det har noget at gøre med den position, han spiller. Så nu smider vi en anden spiller, end jeg ved, der kan gøre noget andet i hvert fald, og det er Musonda. Op som de tre forreste har vi altså Hazard selvfølgelig. Som altid på højre angriber har vi faktisk Martial, fordi jeg skiftede ham som sejr, eller som I ved, ind i forrige kamp mod, i sidste kamp mod Arsenal. I herren var han faktisk gjort det rimelig godt, plus i Nacho Williams har ikke haft en fantastisk sæson for os indtil videre. Så vi prøver med ham over på højre angriber i stedet for, og så har vi altså selvfølgelig Aubameyang op foran. Og ikke mindst, Courtois på mål. Så ja, lad os egentlig bare komme i gang med kampen. Det er godt spillet af hold. Faktisk utrolig godt spillet af hold. Og første chance i kampen faldt der til hold. Lidt mærkelig redning af Courtois, men selvfølgelig han holder den ud af buden nonetheless. Får fat i bolden, kan vi måske ikke høre et kontra modsat. Det er som sagt det første, der sådan rigtig er set i kampen. Indtil videre, vi har bolden her. Der er blevet spillet godt og grundigt sådan frem og tilbage, og vi har faktisk haft nogle gode muligheder for at skabe noget, men det er aldrig rigtig blevet til noget seriøst. Det kan det måske her i stedet for. Moses løber rigtig fint ud på kanten. Indlægget er ikke godt nok. Så er der frispark til os her. Hvad skulle vi måtte prøve på? Kunne ikke bare lave den her? Lige lægge den af der til Aubameyang. Finder Matic. Det er ikke rigtigt. Jo, måske alligevel Aubameyang. Halvleg bliver der fløjtet til der, og der har virkelig ikke været meget. Som sagt, der har været meget spil sådan gående frem og tilbage, og der har været så mange gange, specielt vi lige så der, den highlight med Moses med indlægget. Så mange gange, vi har haft mulighed for at skabe noget, men der, vi er ikke rigtig kommet frem til noget. Vi er faktisk virkelig ueffektive, og vi kan se, altså, sikke en kamp. Det må jeg godt nok sige. Hold nu kæft, mand. Musonda, der går ikke ned på den plads der. Han skaber ingenting. Han er ikke involveret nok i spillet, desværre. Så vi prøver også at få Thiago ind i stedet for. Martial har været virkelig skuffende, og også faktisk hele holdet har været virkelig, virkelig skuffende. Jeg tror, at vi prøver at sætte Batshuayi foran i stedet for. Lad os se, hvad han kan i hvert fald, og så gemmer vi lige den sidste udskiftning til det sidste. Godt, det der Hazard. Så kører vi Batshuayi. Finder Nainggolan. Batshuayi igen. Godt spillet, Thiago. Videre til Martial. Første chance til os i kampen. Martial. Fint forsøgt, godt taget af deres målmand også, og der var netop det, jeg snakkede om, så lidt kreativitet, og det er sjovt nok kommer det fra blandt andet to spillere, jeg lige har skiftet ind. Rigtig dejligt at se, vi får et hjørnespark her, kan vi måske få noget af den her Hazard? Lad os se, hvem vi finder. Ikke nogen i første omgang, Cahill samler op, finder Hazard dernede. Lille scoop turn, indlægget der i stedet for, og... What? What the fuck? Gik den der lige ind? Martial, gik den der lige ind? What? Okay, jeg ved ikke helt, hvad der skete. Kan du lige se den igen? Det er set... What? Det der giver jo bare ingen... Altså, det der vil jo ikke give mening i virkeligheden. Cahill kommer og fuldstændig knaller til den med hovedet, og så når Martial simpelthen at reagere på den, og de giver den op i hjørnet. Det... I'll take it. Altså, vi får den, og det er vigtigt, men i virkeligheden vil det der give nul fucking mening. Men fair nok, vi får den. However, 83 minutter spillet. Lad os egentlig bare lige få brugt vores sidste udskiftning. Jeg tænker bare, jamen, hvem bliver det overhovedet? Altså, skal vi ikke bare have noget defensiv stabilitet ind? Lad os få at spille kvalitet ud på den højre bakke i stedet for. Ja, og så lad os bare køre den her 1-0 hjem. Det er godt spillet. Jeg kan ikke rigtig komme frem til manden der. Et par skud ud fra hold.
Men det bliver heldigvis for os ikke særlig farligt overhovedet. Det er, var det David Mailer? Det var David Mailer. Med skud. Sådan, min ven. Det er fandme i orden, det der. Så har vi 3 minutters tillægstid her. Vi kører selvfølgelig bare lige et sidste angreb igennem. Og så burde den tid også være gået. Trækker et frispark her. Rigtig vigtigt trukket faktisk. Lad os bare spille den der kort. Nainggolan, skulle man måske prøve et skud? Det skulle man ikke. Eller skulle man... Det skulle man ikke. Okay. Nej, sorry dommer. Men... 1-0 endnu en gang. Ja, altså... Ja. Ja, jeg ved ikke engang, hvad jeg skal sige. Altså... Vi vinder 1-0 igen. Og... Jeg ved ikke, hvad jeg skal sige. Det er helt vildt, mand. Det er helt... Det er virkelig... Hvordan kan det så gøre, at vi vinder så mange kamp? 1-0. Det er faktisk sindssygt. Det er faktisk virkelig sindssygt efterhånden, men... Fair nok. 3 point på kontoen endnu en gang. Så ja, lad os egentlig bare komme ind i tredje og sidste kamp i den her episode her. Jeg går selvfølgelig lige ind og skifter sværdskræn hurtigt med det samme. Jeg ved ikke, hvorfor jeg har ikke sat den til default på verdensklasse endnu. Det er fedt, jeg skal ind og sætte det ind hele tiden. Fuck it. Vi kan se holdopstillingen her. Lidt anderledes i forhold til sidste kamp selvfølgelig. Couture på mål, som altid. At spille Quetta tilbage i startopstillingen med Smalling og David Luiz og Alonso. Så det er stærkeste, vi kan sætte dernede. Igen har jeg Thiago ude. Jeg skifter ham ind i sidste kamp. Og igen, jeg så ikke en skid til ham. Jeg så ikke en skid til Musonet, eller han var inde. Eller. Jeg kan godt lige bare have det på den her måde, faktisk. Vi har 3 spillere på midtbanen, der alle 3 er gode defensive, faktisk. Det er faktisk virkelig, virkelig lækkert at have. Op foran har vi faktisk en lille ændring. Hazard er ikke inden for en gang skyld. Vi har altså Martial på den venstre kant. Der er han scoret igen i sidste kamp, så jeg kan ikke se nogen grund til at smide ham på bænken, faktisk. Virkelig. Vi prøver at have ham derovre, som sagt. I stedet for, så smider jeg faktisk Nyaku Williams op på højre kant. Bare for at se, hvordan det sådan vil fungere sammen. Og så har vi selvfølgelig Aubameyang tilbage igen på toppen. Lad os komme direkte i gang. Så kører vi her. Lækker aflevering frem til Inaco Williams. En mod en målmand, og der skal selvfølgelig være 1-0 Inaco Williams. Are you fucking kidding me? Er det der en fucking joke? Jeg kan... jeg ved ikke engang. Det er karriere. Jeg burde ikke... altså, vi fører ligaen med så mange point. Det burde ikke gå mig så meget på, men fuck, det irriterer mig faktisk virkelig meget. Vi scorer på den der, fordi det er utrolig lækkert spil af Kante. Hvem har vi der? Nainggolan. Ikke godt nok. Martial prøver i stedet for, at der er straffe. Ja tak. Please. Den her gang. Hvis vi brænder straffespark endnu, ikke også, så går jeg fuld tilt mode. Det er selvfølgelig Aubameyang, der skal tage den. Står over for Kasper Schmeichel. Sparker til den der, og... Godt spillet af Leicester. Det der, det er virkelig godt spillet. Han prøver at drible uden mål, men også wow. Men godt lavet af Courtois. Det er faktisk godt spillet. Så finder vi Alonso, der er helt fri ude på kanten. Smækker den der over til... Ikke rigtig nogen. Jeg tror faktisk, der var offside. Godt spillet. Kante finder Matic. Hvorfor ikke? Derfor. Kan vi lige nå et mål, inden der bliver fløjtet til halvleg måske, så er det i hvert fald nu. Inaco Williams, det er et godt løb. Men igen, ikke godt nok. Halvleg bliver der fløjtet til, og hold nu kæft, for det til grin, vi ikke er foran i den kamp her. Det er da for sindssygt, mand. Men okay, holdet spiller faktisk fint. Vi mangler bare lige det sidste for egentlig at score. Lad os prøve at få... Ciao. Jeg har lyst til at skifte ham ind hver gang, fordi han... Jeg forventer ligesom, at han kan et eller andet, men jeg ved bare, at der ikke kommer noget som helst fra ham. Hvad hvis vi gør sådan her? Sætter ham derover, for jeg synes bare, at Nainggolan er meget mere involveret i spillet. Så jeg ved ikke, om det måske er, fordi at han er på den anden plads derovre til venstre. Lad os prøve det sådan i hvert fald. Lad os se, hvad den siger til dig. Dammit. Det er det godt spillet. Rigtig godt spillet af Leicester. Så er det igennem der. Og hvor er vi heldige, de ikke gør det til 1-0 der. Jeg fattede slet ikke, hvad der lige skete der. Jeg kunne bare ikke få bolden væk, og så rammer de altså bare lidt stolt med overlæggeren. Det så jeg ikke helt præcis. De fortsætter presset her. Har et frispark her. Leicester. Christian Fuchs. Han skyder på mål der. Ikke dårligt forsøgt. Finder Williams. Jeg mangler folk, der er med. Der var Aubameyang med. Hvem kan han finde? Han kan finde Martial, og der er ikke offside. Og vi brænder endnu en gang en direkte scoringsmulighed. En 82 minutter spilles.
Vi har ikke skabt særlig meget, og når vi gør, så er vi gode nok til at afslutte på det. Lad os se, hvad vi har skudt med. Hazard der. Batshuayi der. Det er det eneste, jeg lige har. Jeg vil gerne have den sejr her. Kom on, Azpilicueta. Godt taklet. Hvem har vi derop? Der har vi Hazard, og det er altså sidste mulighed nu. Hvis vi vil have de tre point med fra den her kamp her, Thiago finder Martial. Matic her finder Thiago, det er godt spillet. Thiago dribler ind i banen. Og det der, det er bare for svagt. Det er simpelthen alt for fucking svagt, det der. Og vi spiller simpelthen uafgjort. Vi spiller 0-0 i den her kamp her. Okay. Ja. Yeah. Det kan jeg så ikke... Jeg er så ikke helt enig i resultatet, skal jeg sige. Men fair nok. Lige nu, så er det bare vigtigt, at vi ikke smider point. Fordi vi har sådan et godt run. Vi kan se, det er faktisk den første kamp, vi ikke har formået at få 3 point ud af indtil videre i den her sæson. Altså, det er ikke skandaløst. Men det er lidt skandaløst i forhold til, at vi ikke vandt mod Leicester, og vi havde sådan mega mange chancer. Men fuck it, sådan er det. 2-1-0 sejr, som sagt. Og nu opgjort. Stadig fint. Stadig klart også i toppen af Premier League. Så man kan vel ikke rigtig klage, I guess. Men alligevel, det er bare... Hold kæft, hvor fortjent det virkelig, Leicester. Sorry to say. At få uafgjort med den kamp her. Men deres for sejns skyld. Vi skal bare være bedre til at afslutte chancerne. Vi brænder straffespark. Det er ikke deres skyld. Det er vores egen skyld. Så ja. Udover det, så er det altså rigtig andet at sige en tusind tak, fordi I er alle sammen. Sorry, jeg var lidt tilt mode her mod den sidste kamp mod Leicester, men som jeg lige gjorde, og jeg er opmærksom på det, altså det var ikke særlig fortjent. Og det kan man godt blive lidt pissed af, men sådan er det i hvert fald. Jeg håber selvfølgelig, som altid, at det er en ny video. Hvis I har, glæder jeg selvfølgelig at gå ned og smide like på den også. Hvis jeg er ny på kanalen, hvis jeg kunne finde ud af at snakke også. Hvis jeg er ny på kanalen, så kan I selvfølgelig gå ned og klikke på subscribe-knappen, mens jeg er i gang. Endnu en gang, tusind tak, fordi I er alle sammen. Og vi ses.